De ligger overalt i vores land. Stolte og smukke. Markante eller enkle. Historiske bygninger er en del af vores fælles kulturarv. De minder os om, hvad vi kommer fra. Og hvem vi er. De historiske bygninger er en vigtig del af vores fælles historie. Men de passer ikke sig selv. Det kræver en dedikeret indsats at passe på dem. Oversvømmelse, skybrud og kraftig blæst kan gøre stor skade. Men heldigvis er der en række ting, ejerne selv kan gøre for at undgå skader. Endda hurtigt og enkelt. Når det ser ud til at blive blæsvejr, så sørger vi for at fjerne havemøbler, potter og parasoller som den her, for at de ikke kan blæse ind og ødelægge huset. Når der er tegn på, at det bliver stormvejr, så sørger vi altid for at lukke alle porte, fordi ellers kan blæsten komme ind og hæve hele tagkonstruktionen. Statistisk stormer det mest i efteråret og vinterhalvåret. Orkaner og stormvejr ødelægger for millioner af kroner. Og her kan ældre og historiske huse være særligt udsatte. Her på stedet har vi en lang række valnødtræer placeret rundt omkring bygningerne. De får meget ofte tørre grene, som kan falde ned og ødelægge tegltagene. Derfor så beskærer vi dem, inden det bliver vinter hvert år. Ja, her står vi ved et gammelt æbletræ, der står meget tæt på stråtaget. Og der har vi været nødt til at beskære grenene, fordi det simpelthen ødelagde stråtaget, når det var blæsvejr. Og det kan desværre gå langt værre end ødelagte tage. Det har husejer Peter Thunbo grimme minder om. I 2013 der kom orkanen Allan. Det medførte, at et meget stort egetræ slap sit tag i jorden og væltede ned over vores træ fra træet og ned over vores hus. Det stod inde i hullet bagved her. Ja, det var derfra, det væltede. Det råd, man kan give alle husejere, om det er fredede bygninger, bevaringsværdige bygninger, almindelige bygninger, hold øje med jeres store træer. Er de syge? Er de raske? Er de blevet for høje? Står de for tæt på husene? Jeg vil ikke altid sige, at man skal fjerne alle de store træer, når de står tæt på husene. Få dem vurderet, få vedligeholdt dem. Blæst betyder tit kraftig regn. Måske endda oversvømmelser. Her kan du heldigvis gøre noget selv for at sikre dit hus. Sandsække er en enkel og billig metode, der også er nænsom over for det gamle hus. Sandsækkene blokerer vandet effektivt, når de ligger foran døre og kælderskakter. Man siger, at underkant af åbningen helst skal være minimum 10 cm over terræn. Hvis det ikke er det, så kan man prøve at lukke det til midlertidigt, så vandet ikke kan løbe ind. Og det kan man for eksempel gøre ved sandsække. Dem kan man jo fjerne igen, og så skader de jo ikke det historiske hus. I historiske huse er det ikke usædvanligt, at der er vand i kælderen, og det problem det har vi også haft her. Og derfor så har vi sat vores ting ind på reoler, som er hævet op på ben, så tingene ikke bliver ødelagt. Der ligger blade deroppe, som skal væk her, inden det bliver vinter, så vandet ikke løber ud over tagrenderne og ned og ødelægger væggene. Er der afløb, kloakker eller toilet i kælderen, kan du stoppe den til, for vandet kan også komme ind den anden vej. Hvis vand alligevel trænger ind, kan du minimere skaderne med pumper og affugtere. Det vigtigste er dog, at regnvand kan komme væk fra bygningen, og her kan det blive nødvendigt at få professionel hjælp. Hold øje med, at terrænet falder væk fra huset, sådan at vandet ikke modsat løber ind. Og det er jo særlig vigtigt, at der for eksempel er sådan en stenbelægning som her på et hus med stråtag, fordi der er der ikke tagrender. Vi får hyppigere og kraftigere stormvejr i Danmark, og historiske bygninger kan være særligt udsat for stormskader på grund af deres konstruktioner, der nogle gange er spinkle eller har været igennem en række istandsættelser, der har svækket dem. I mange historiske huse så er der jo tagetager, og så har man en god chance for at gå op her på loftet og tjekke huset for utætheder. Man kan kigge på tagvinduerne og se, om de er tætte. Men når der er tale om et tegltag som det her, så kan man også prøve at kigge efter, om der kommer lys ind nogle steder. Det gør der her, og det er altså et tegn på, at taget måske ikke er helt så tæt, som det skulle være. Du kan sikre dit historiske hus med få indgreb, der tit ikke koster ret meget. Hverken i tid eller penge. Og det er bedre at gøre lidt end ingenting. Men altid med respekt for den historiske bygning. Et stort skridt på vejen er at læse Forebyggelsesguide for fredede og bevaringsværdige huse. Den er gratis og er udgivet af organisationerne Historiske Huse og Danske Beredskaber. Den kan downloades her.